ærlig. Vi burde være voksne mænd med smukke familier og trygge hjem. Hvad er det, I går laver, Lito? Lige nu er vi jo i gang med at lave vores TIFO, som vi har lavet et par fantastiske nogle af tidligere. Så nu render vi ganske få mand for at sætte det op. Vi er lidt i kapløb mod tiden, men det skal nok blive godt, så vi kan få nogle gode rammer for kampen. Man er tilbage i sin egen seng og besudler den ved at sige, at man er nok i hen. Og når der endelig falder noget igennem, så er standardlinjen, at skete ingenting. For man lever af at bruge sin stemme, så enhver form for løgn. Der forventes mange tilskuere, der er solgt over 20.000 billetter. Hvad betyder det for, at den opbakning kommer? Det betyder rigtig meget. Altså, også mod Brøndby, der ser vi, at når der er lidt internationalt snit over det, også uden for banen. Jeg ved ikke, om der er så meget internationalt snit over det på banen, men i hvert fald, når der er uden for banen, så hjælper det også spillere til at blive ekstra opsat på kampen osv. Så håber, der kommer de der 25 i morgen, så vi også kan blive ekstra opsat ind på banen. Jamen, det betyder meget. Nu er det længe siden, vi har spillet ind i parken. Og jeg tror altså, at vi husker tilbage på den der Brøndby-kamp, hvor fantastisk det var, der endelig var, hvor mange mennesker han igen. Så hvis der kommer over 20.000 i morgen, så er det fantastisk. Og det er altid noget specielt at spille de her europæiske kampe hen i parken. De her europæiske aftener, hvordan er de som fan? Det udmønter sig jo efter, at man har spillet en kanon god sæson, og man har kvalificeret sig til de europæiske kampe. Så har man jo fortjent at stå her. Man har fortjent at stå en aften i midtugen på sidelinjen og tænke på, at de andre hold fra Danmark ikke spiller mod nogen de her dage. Man har håneretten, man har kampene, man har mod de store modstandere. Det er en kulmination på en god sæson, kan man jo kalde det. Kamera mobil, men fuck it. Her er dit skud adrenalin. En gang coke kunne toppe energien. Og hende for os, det publikum virker så fin. Hun er sminket som en voksen, selvom hun kun er teen. Minder lidt om en. I kommer i hvert fald til at give, hvad I har. Vi kommer til at give alt, hvad vi har. Det gør vi altid.